Man kan ikke åbne en avis eller et bilblad uden at læse om vinterdæk. Skal vi investere? Skal vi ikke investere? Kan det betale sig? Vi er her på Jyllandsringen sat os for at finde ud af det. Fordi det her, det handler nemlig om din og andres fremkommelighed og sikkerhed i trafikken. Hej. Hej. Hej Frank. Hej John. Frank, kan du ikke forklare mig forskellen på et sommer- og et vinterdæk? Jo, det kan jeg da i hvert fald. Det er godt. Her ser du sommerdække. Her ser du vinterdække. Det er sådan, der er to store forskelle fra vinterdæk til sommerdæk. Det er gummiblandingen, og det er lamellerne i vinterdækkets mønster. Det, du ser her, John, det er lamellerne, og de er hele vejen rundt i samtlige mønsterblokke. Det er dem, der sikrer os greb, når det er glat, altså når vi kører på sne og is. Okay, simpelthen fordi de gnider mod hinanden, og dermed skaber en friktion og en varme, kan man næsten sige, som gør, at vi får greb. Præcis, det er fuldstændig korrekt, John. Okay. Se det. Det er ikke kun mønsteret, som mange tror. Det er også gummiblandingen, der er vigtig. Og derfor, John, så er det en rigtig god idé, når nu temperaturen nærmer sig de 7 grader, så skal vi have monteret vinterdækkene, sommerdækkene. Dem sender vi på et dækhotel på en velfortjent vinterferie hos din forhandler. Skal vi så ikke bare prøve det med? Få bevist, at det, vi siger, er rigtigt? Lad os gøre det. Dejligt at være tilbage her på racerbanen igen. 40 års motorsport har lært mig en masse. Ikke mindst om dæk. Så nu bliver det altså spændende. Hvad er bedst? Vi har to ens biler. Typiske biler fra den danske bilpark. Temperaturen er lav, pulsen er høj. De skal lave en maksimal bremsning fra 50 km i timen. Så sæt i gang! Vi starter på en typisk dansk vintervej. Temperaturen er et par grader over frysepunktet. Den hvide bil har sommerdæk på. Den røde kører med vinterdæk. Selvom de kun kører 50 km i timen, så er det rigtig tydeligt at se, hvordan den hvide bare kører videre, mens den røde stopper på ganske få meter. Vi skifter gear og sætter farten op på de to små biler. Nu kører de 80 km i timen. Her rammer de stregen, og forskellen er endnu tydeligere. Man har ikke en chance med sommerdæk. Lad os prøve med en større bil. To stationcars, som dem mange af jer har. Og igen er der ingen tvivl. Bilen med vinterdæk bremser på få meter, mens den med sommerdæk har brug for en lidt længere bremselængde. Og det er selvom det ikke er glat. Jeg tror, Frank har ret i det med gummiblanding. Vi rykker lige et hak længere op i bilstørrelse. To varevogne, den ene med sommerdæk, det er den, der er længst væk, og den anden med vinterdæk. Uanset hastighed er resultatet igen absolut tydeligt. Vinterdæk stopper på kortest bremselængde, mens sommerdæk skal bruge flere meter, før bilen holder stille. Hjulene bliver spændt efter på vores værksted, så alt er klar til de næste test. Nu gælder det glat vej. Vi har de små biler klar igen. Den hvide med sommerdæk, den røde med vinterdæk. Nu rammer de banen med 50 km i timen. Passerer de to kejler og bremser maksimalt op med ABS begge to. Men se den hvide bil, den fortsætter og fortsætter bare. Godt det ikke er en opbremsning ude i trafikken. Vi hæver de sorte stationcars på banen igen. Kan det virkelig passe, at der er så meget forskel? Fuld opbremsning. Og se, hvordan bilen med sommerdæk bare fortsætter, fortsætter, ja og fortsætter. Husk på, at de kører altså kun 50 km i timen. Helt vildt. Og til sidst varevognene. Tunge, store biler på glat vej. Og se nu forskellen, når de bremser. Det er ufatteligt. Godt, jeg ikke er i klemme der. Møder man sådan en bil i trafikken med sommerdæk om vinteren, så er det altså bare med at komme af vejen. Nu skal vi se, hvordan det går, når de skal sætte i gang på glat vej. Den røde kommer godt fra start, og den hvide, ja, den står nærmest stille. Der sker simpelthen intet. Lad os se med de større biler. De starter, og så sker der intet med bilen med sommerdækken. Godt, den ikke skal køre op ad en glat bakke, for så ville den da stå helt stille, eller måske endda blive baglæns. Og sidst varevogne. Ja, det er jo næsten forudsigeligt. Vinterdækken har fat med det samme, sommerdækkene får aldrig fat. Hvad så med udskridning? Er der forskel her? Vi sidder i den bageste bil med sommerdæk og forsøger at følge den røde, der kun kører 40 km i timen. Det skulle vi bare ikke have gjort. Vi har ikke en chance. Se, hvordan vi skriver ud i svinget her. De sorte stationcars er de næste i svingen. Og resultatet? Ja, det er det samme. Se, hvordan den bageste bil med sommerdæk bare skriger ud. Det er kun rabatten, der redder den.
Og lad os få varevognene på banen. Jeg tror, resultatet er det samme. Ja, ups, den ryger helt ud i svinget. Også her er rabatten den eneste redning. Vi har nu lavet den her test, og vi har brugt to typer biler i tre klasser. Altså en lille bil, en mellemklassebil og en varevogn. Typiske biler, der kører på de danske landeveje. Og der er et facit ud af det her. Det er, vi skal bruge vinterdæk. Bremselængder for eksempel. Vinterdæksbilen, den stopper. Sommerdæksbilen, den kører videre. Det springer simpelthen i øjnene på en. Så der er ikke nogen tvivl om det her. Det handler om din familie og dine medtrafikanters sikkerhed. For mig er der ingen tvivl. Jeg vil til enhver tid vælge vinterdæk. God tur og kør forsigtigt.